Hej, mit navn er Mella, og jeg er Junior Key Account Manager hos ITV. I dag vil jeg tale lidt om vores SPFX-skrue. Vi har nemlig fået 2 helt nye dimensioner, som har været meget efterspurgte. Så lige nu har vi længderne 32, 45 og 60. Det, der er smart ved vores SPFX-skrue, det er, at det er en multifunktionsskrue, og det betyder, at man både kan anvende den i mursten, beton, porbeton, gips og træ. Det, der er smart ved vores SPFX-skrue, det er, at den er selvskærende, og man behøver ikke at bruge plugs. Derudover kommer den med et panhoved, og så har den Torx 20-kave. Skruens overflade er elforsinket, og den kan anvendes til indendørs montering. Det kan blandt andet være til hylder og reoler, det kan være til kabelskinner, beslag og meget andet. Og som noget nyt, så har vi fået et label her i bunden på æsken, der gør, at det let at navigere i, hvad skruen den kan bruges til. Her kan man se de forskellige materialer, SPFX'en kan bruges i, derudover hvad trækkraften er, og så bliver det også nævnt, om det er nødvendigt at forbruge eller ikke. Hvis du heller ikke kan vente med at prøve den her skrue, så kan du lige nu finde den i udvalgte butikker, og derudover, hvis du har brug for mere information, så kan du gå ind på itvbyg.dk.